her i 22.000 fod, og der er det kun det tungmartilleri, der ligesom kan nå os, hvis de havde noget interesse. Men vi har da fået at vide nogle steder, hvor vi har fløjet henover, hvor der har stået FN-folk på jorden, at nogle af de folk, der står på jorden, de har peget op på os og skudt efter os med deres håndrifler, men de når ikke mere end halvvejs op til os. Jeg sidder tit og siger til hinanden, når vi flyver over forskellige steder, at hvis vi kom ned på jorden her, så havde de aldrig set en flyvemaskine. Vi kan gang på gang undre os over, hvordan folk bærer sig ad med at leve på nogle af de steder, som vi kan se ovenfra ud af vinduet. Men det kan de altså. Og det er et ret sejt folkefærd. Det at vise Afghanistan i dag, det er ikke så nemt en sag. Myndighederne har forbudt os at filme mennesker. Ingen må filmes, heller ikke dyr. En hver gudskabning er forbudt at filme. According to Islam, and according to our society, they are not allowed. But why? Because it's an Islamic rule. There is no question of why. In Islamic society, nothing is allowed, such as television, such as types, such as any other recorders to play. Do you think that the women would want to work in the fields and maybe even go to school? Yeah. No. Why not? They are not used to it. And you think it is better to go on this way? Islam is just an orki. Yeah. What about the girls? Do they go to school? No. Ya khalak na gwaadi chi injinyo maktab turwa chi. Khususan da saram khalak da zmush pa pashtanu ki der yo da gadi chi shadze maktab tazi. Mur da na da khwash. They shouldn't look at the camera. مگر خبره پجاسه کې چې موږ سره کومه کونه وسی د تاریخ مخنیوي بیا کومه کا په بل شنه کیږي طالبانو زمش په مرعت سره دا کار ته پریشي دي چې موږ په غریبان خلګي په بل شمر دونه روپی نس جوړولې لکه په دغه پینو
Should you have to film at those times, but I tend to try and film people inside. When the movement of Taliban started from Boldak, I joined them at Kandahar, and still now I'm with them. And I'm working as a secretary of defense minister, a defense ministry. And what was the reason why you chose to join the Taliban? Because Islam has said when there is cruel, when there is the other people are taking your country, you have to join the war. You will participate at the war. Therefore, I'm doing the war, and you want to die in the war. When do you think the war will be over? When all the cruel people of Afghanistan has been punished, they have been kicked out from the country, the war will be ended. و نفری یک طرفه بود جنگ نبود ما که جنگ زیاد دیدیم در افغانستان و دید میفهمیدیم که فایر دو طرفه جنگ نیست فایر از یک طرف بود و می فایر نیم ساعت دوام داشت بعد از نیم ساعت این فایر پراگنده شد و هر کسی که سرک عمومی بود زن بچه جوان خورد هر کسی که در سرک عمومی در فایر برابر شدن اینا کشته شدن و مطابق می دیدیم که کشته ها در سرک از 3 روز اصلا مرده ها را نماندن که دفن کنن سگا مرده ها تک تک کرده بودن و بعد از 3 روز باز اجازه دفن نداد و چیزی بسیار مهم که بود منان نیازی در سخنرانی های خود که توسط رادیو پخش می شد و مردم ازاره اگه صداقت تان رو نشان نمی تین من امرای تان کار دارم همه گی تان رو می کشم زن مرد تان یا مسلمان شوین یا می کشم تان They have different customs, I agree, they have different customs, but our holy custom, that is Sharia, we will keep them all of the customs under the frame of Sharia. No custom will be allowed without Islamic law, culture, nothing will be allowed. All the cultures and all the customs will be going in the frame of holy religion of Islam. Hvad får en dansk pilot til at flyve over Afghanistan? Det er et godt job. Det er en udfordring. Det bliver generelt betragtet som en god erfaring. Og så er det spændende at være ude. Se noget af verden, og så gør det jo ikke noget, at vi har den lille sidegevinst med, at vi rent faktisk hjælper nogle mennesker herude. Er det ikke risikabelt at flyve over Afghanistan? Nej, det mener jeg ikke. Sikkerhedsnettet, FN har sikret os, at begge parter har givet lov til, at vi kommer flyvende på det tidspunkt, vi kommer på. Og vi har en team på hver side af det tidspunkt, vi ligesom har fået lov til at flyve på, til at komme ind til lufthavnene på. Det vil sige, at parterne holder mere eller mindre våbenhvile, mens I er i luften. Det kan man godt sige, ja. Det er få steder, der er decideret krig i lufthavnen, hvor vi kommer. Lige for tiden, der er der lidt gang i Kabul.
Men der sker altså ikke noget inden for det vindue, vi har fået. I marts kom der så et dekret, der sagde, at udenlandske kvinder skulle ikke køre biler. Så vi satte os ved siden af chaufføren på forsædet. Og der gik præcis halvanden måned, så kom det næste dekret. Hvis det er en afghanchauffør, så skal udenlandske kvinder ikke sidde på forsædet, så skal de over sidde på bagsædet. Så kom det næste, og det var, at... Vi måtte ikke længere have afghanske mænd siddende på bagsædet sammen med os. Når du nu spacerer ned ad gaden, føler du så nogen form for fjendtlighed? Jeg elsker, du siger, at jeg spacerer ned ad gaden. Det er en af de ting, jeg absolut ikke gør. Jeg er faktisk en fange i et gylden bur. Jeg har kun... stedet, hvor jeg bor, delegationen, som er det sted, hvor International Røde Kors har alle sine kontorer, og så har jeg det hospital, som jeg er mest knyttet til. Man må ikke diskriminere imellem forskellige befolkningsgrupper. Og der findes rent faktisk en del forskellige befolkningsgrupper her i landet. Nogle regnes for at være bedre værd end andre. Ligeledes så har vi et meget stort emne, som hedder mand-kvinde. Det vil sige, at kønsdiskriminationen vogter jeg også. Da jeg kom her i november, havde man fået den idé, at man ville sende alle kvinder til et eneste sted her i Kabul. Selv samme sted havde ingen vand, ingen elektricitet, der var ikke noget, der fungerede. Man havde ikke nogen læger. Det kunne man fra den internationale samfund ikke overhovedet acceptere. At kvinderne må kommunikere hver gang, de skal have fat i en læge. Det er med øjet, men vi har store forhåbninger om, at øjenlægen... وتشيري مجانا عطرة او بخشش بقدرات ميك يمضي على الله توفيق وركي وترها ازمر ما فلد اعمل يا دقا عزيز هذا شد الله جل جلاله حكم بساجد A simple person cannot cut a hand. You don't know the way of cutting the hand. Therefore, we say the doctors to cut the hand. When a person commit a crime, it is the rule of Islam, the hand of a thief and the feet of a thief should be cut. Nogle gange har jeg sagt til mig selv, at jeg burde tage hjem. Det her det burde jeg simpelthen slet ikke stille op til. Vi burde alle sammen boykotte det, og så lade landet rusje sammen, og så vil de måske langsomt selv bygge sig selv op. På den anden side, så har vi givet dem
nogle forventninger. Og jeg har ikke sådan samvittighed til at lade dem være tilbage og få lud og koldt vand, så at sige. Jeg tror mere og mere, at ved vores tilstedeværelse, der kan vi både hjælpe minoritetsgrupper, vi kan også påvirke regeringen. ته په دې خوشاله چې طالبان دلته دي، یعنی همدا سیستم یو دا حسابي دا د یونوکي سیستم چې دی دا کوم هغه شدې غوره کړی ده. نه دا خو بیا هغه صحیح نه ده. بیا دې خو زیاتره په دې لپاره مخالفت کوي چې دی هغه لري که نه، چې زیاتره دې خو عالمان دي او دې طالبان دي، دې شیانو دی هغه نه لري. Okay, thank you. I just got LM. N-O-P. Oh, no, no, no. Da talibanerne overtog Øst-Afghanistan for halvandet år siden, der var vi i gang med at bygge 6 skoler, 2 pigeskoler og 4 drengeskoler. Men det var klart for os, at i de områder ville Taliban-bevægelsen ikke tillade, at de 2 pigeskoler ville få piger i den. Det var klart. Så besluttede vi os til at stoppe skolebyggeriet, fordi der mente vi, at vores grænse var nået. Men da vi også føler, at undervisning er så vigtig en ting i dag i Afghanistan, så kiggede vi andre steder i landskabet for at finde steder, hvor piger rent faktisk blev undervist. Vi har aftale med lokalmyndighederne om, at der vil komme piger i de skoler. Hvis det så ikke virker, så stopper vi. Allah me it one nine, meeting flat.